sover du med den på? Et led i min utrættelige kamp mod skæve tænder. Jeg overgiver mig aldrig. Så nu lægger vi os til at sove? Hold nu op! Pyjamas party går ikke ud på at sove. Det går ud på alle de fede ting, man gør i stedet for at sove. Første punkt. Vi bygger verdens bedste tæppehule ud fra den her yderst detaljerede tegning, jeg har lavet. Vi starter med at støbe fundamentet. Og så om 2 timer, når det er gjort, kan vi... Nå, kom nu, så omfattende er det heller ikke. Når først den primære støttepille er rejst, jeg bygger den selv. Hey, Cyborg. Ved du, hvad det bedste ved pyjamas party er? Hudkam! Nej, tak. Raven, kom nu! Jeg gider ikke. Jo, mamma. Det er ikke sjovt, hvis du ikke er med. Kampen med puder! Kampen med puder! Kampen med puder! Okay. Så, er I glade? Titans! Jeg ved en aktivitet, der kan få Cyborg til at glemme sin frygt. Den med oprigtighed eller dristige forhævner. Sandhed eller udfordring? Nå! Hvem ved, hvilke skøre ting jeg vil gøre, hvis jeg får udfordring? Jeg udfordrer til at kysse! Nej! Det er være min kæreste et par år, og så flytte ind hos mig, og så en nat, når månen er fuld, så jeg se mig knæle foran dig, og til at navngive vores tredje barn Cecilie efter min yndlingstante, og så holde mig i hånden, mens solen går ned over bjergene, og hviske i mit øre. Det har været et godt liv. Det er udfordringen. Jeg vil have valgt sandhed. Vil du gøre alt det ting? Nej. Okay, jeg går ind i tæppehulen. Hvorfor, Robin? Hvorfor? Du skulle bare bruge ud med det, Torben! Hun synes, du er nar. Hvorfor elsker hun mig ikke? Mine hænder er lige. De er så lige. For jeg kan nævne mit top lækre hår, og jeg udvikler faderlig ømmel op og sælge. Jamen, godt så. Klik på linket i beskrivelsen for at besøge Cartoon Networks hjemmeside.